Fire away. Og vent venligst på mikrofon. Hvad så? Kan vi starte med målet? Du starter først med at juble, da de skyder bolden i gang. Tror du ikke, der er mål, eller hvad sker der? 50-50. Altså, du tør jo ikke juble. Altså, jeg overvejer at tage den ned langs sidelinjen, men altså, der var jo en 50% chance for, at du ville se lidt dum ud bagefter, ikke? På live tv, så det tænker jeg, det lader lige være med. Evet, golda sevincinden biraz bekledin. Biraz daha sonra sevincini yaşadın. Neden? Jakob Nystrup da cevapladı. Tabii tam emin olmak istedim gol olduğunda. Yani olmasaydı biraz komik duruma düşebilirdim. O yüzden tam emin olmak istedim. O yüzden biraz daha gecikmeli sevindim. Jakob, det er jo noget af en tur i den følelsesmæssige rutsjebane, som I har taget de seneste uger. Hvordan er den her aften for dig? Og hvad tænkte du, da du blev fløjtet af? Men det er nok faktisk det, der gør mig mest stolt. Fordi da vi går på forrige landsholdspause, der har FC København spillet. Altså 2023 kan ikke gøres bedre på det tidspunkt. 2023 har været perfekt for FC København indtil 1. december. Og vi har jo alle sammen, specielt efter vores resultat i München, vi har jo alle sammen set frem til den her dag, som skulle være en festdag for hele København. Og det har det også været, heldigvis, og det ville det også have været, hvis vi havde tabt, så havde det været en stor aften. Men på samme tid endte noget, der for 14 dage siden lignede bare at være en fest og en stor oplevelse, hvor vi kunne spille frit, endte faktisk med også at være en begivenhed, hvor at, mange ville tolke det som alt eller intet. Og det skiftende, hvad kan man sige, billede, gør, at jeg er mest tilfreds med, at vi holder sammen på os selv og bare går ud og leverer varen. Bu akşamı nasıl değerlendirirsiniz? Soru geldi. Jakob Nystrup da cevapladı. Bu gece tabii ki de bizim için çok gurur verici. Çünkü bütün 2023'ü bakarsan iyi oynadık, iyi sonuçlara ulaştık. Ve son günleri de bekliyorduk ki bu büyük başarıyı sevinebilelim diye. O yüzden bizim için çok gurur verici bir gece oldu ve gurur verici bir 2023 oldu. Næstrup, du har været inde på det før, den her tilgang, I har haft til Champions League med at skyde brystet frem og virkelig tro på jer selv, sige, her kommer vi. Det startede allerede nede i Istanbul. Hvor meget har den betydet for jer, den måde at gå til det på? Jeg synes, den har betydet meget, og det er ikke, og jeg beklager, og det gælder både til janteloven herhjemme, men også til de tyrkere, som kan føle, at vi måske har været lidt for smarte i en fart, men for mig har det været vigtigt at ligesom sige, at nu er vi i den her gruppe, og der skal bare leveres. Også selvom vi møder nogle klubber, som er markant større end os selv. Og derfor har det været vigtigt for mig, og ligesom for første minut at sige, jamen man siger ikke tillykke til FC Københavns cheftræner med 2-2 nede i Istanbul, fordi vi skal slå jer. Man sidder ikke og svarer på spørgsmål til tyrkiske journalister om, hvilke Galatasaray-spillere kunne du godt tænke dig på dit hold. Og det er den fordel, vi har haft. Også hvis vi skal sige, at der har været én fordel, så har det været, at tror jeg, at dem vi møder i dag, igen mod dansk hold, er gået lidt i den fælde, der hedder at undervurdere os. Og der har det været vigtigt for os omvendt. Brystet frem, her kommer vi, for ellers så mener jeg ikke, at vi har haft samme muligheder for at gå videre. Bu kendinize güvenç olan inançınız nasıl değerlendiriyorsunuz? Jakob Nystrup da cevapladı. Biz her zaman kendimize güvendik ve her zaman kendimize güvenerek her bir maça çıktık. Bu da bir iyi mesaj herkese olduğu düşünüyorum. Çünkü şey de gösterdik. 2-0 durumdan galibiyet durumundan 2-2 beraberlik oldu İstanbul'da.
Ve neden işte o soruya o kadar sinirlendiğimde herkes anlamıştır umarım. Çünkü biz kendimize güveniyoruz. Zor gruptaydık ve bu zor gruptan çıkmak için kendimize gerçekten güvenmeliydik. Ve umuyorum ki bunu herkes de görebildi. Ve buna da devam etmeye düşünüyoruz. Tillykke med sejren. Tak skal du have. Nu skal FCK videre. Har du haft nogen overvejelse? Hvad gør vi herfra? Bliver det sådan lidt Vi stiller op. noget ændringer? Hvordan FCK kommer til at spille i next stage? Nej, Same way. samme måde. Same way. Okay. Det er vores mulighed. Med os selv. Arbejde hårdt. Arbejde hårdere end de andre hold. Give alt for alt, hvad vi har. Spille med kvalitet. Og så bruge den hjemmebane, som vi har i parken. Bu maçtan sonra nasıl devam etmeyi düşünüyorsunuz ilerideki maçlarda? Jakob Nistrup da cevapladı. Aynı şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Kendimize güvenerek ve hani ne yaptığımız aynı şeyleri devam edeceğiz. Çünkü biz iyi yoldayız ve bunu devam etmek istiyoruz. Gisle? 2010 videre i Champions League gruppespillet. 2023 videre i Champions League gruppespillet. Er det her det nye pejlemærke for FC København? Altså det, som fremtidige FC København hold også skal måles op imod? Altså hvad man skal kunne? Det er det jo. Altså, det er jo historisk, det vi har leveret i dag. Altså, vi får en sikker andenplads i den her gruppe. Det er historisk. Men jeg synes, det med pejlemærker, altså det her hold, den her gruppe spiller, har kvalificeret sig til Champions League 2 år i træk. De har vundet Superligaen 2 år i træk, vandt det dobbelt sidste år, men nu skal vi gøre det igen. 10-11 holdet fik vist også vundet rigtig, rigtig mange fodboldkamp, mildt sagt, så jeg vil lade det være op til hver enkelte FC Københavner og reflektere over, hvad var størst for dem. Lige nu er vi gået videre i 8. delsfinalen, det er vi stolte af, men vi ved også godt, at der er 2 hold i Superligaen, vi lige skal overhale før, at altså jeg skal ikke ind og læse tekst-tv, hvis der er stadigvæk noget, der hedder det de næste 2 måneder. Så smilet kommer først rigtig tilbage på mig i 2024, når vi har overhældt dem ud på Vestegnen over i Herning. Evet, bu sonuca ulaştığınız ve bu gösterdiğiniz son zamanlardaki seviye, bu Kopenhag için yeni seviye standartı mı? Nasıl da devam edeceksiniz diye değerlendireceksiniz. Jakob Nistrup da cevapladı. Tabii ki de bugün tarihi bir sonuca ulaştık. Öncedeki Kopenhag takımları da aynı şekilde iyi performans gösterdi. 2010-2011 takımı da iyi performans gösterdi Avrupa'da. Tabii ki de bizim için de bugün aynı şekilde bir tarihi sonuç. Umuyorum ki devam edebileceğiz. Ama tabii ki de daha da işimiz var ileride. Çünkü daha lig uzun ve şu an puan durumuna göre bakarsak biraz daha gerideyiz. Ve buna da yetişmeye çalışacağız. O yüzden daha da işimiz var. Ama tabii ki de bugünkü sonucun tarihi bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Næstrup, Grabara, han har leveret godt i den her Champions League-kampagne. Han kan jo smutte i vinterens transfervindue. Der er en mulighed for, at han gør det. Hvor meget vil du gerne holde på ham, og hvad vil I gøre for at holde på ham? Camilla er en fantastisk keeper. Det er der ingen som helst tvivl om. Han har været en nøglespiller for os, nærmest lige siden day one. Men jeg har det også sådan, at uanset hvor dygtig jeg synes mine spillere er, hvis der forsvinder en dygtig spiller, det er der gjort før i FC København, og jeg er med på, at Camilla er en kæmpe profil. Hvis han ikke er her, så er han her ikke, og så tager vi den derfra. Men altså,
lurer mig om ikke godt Kamil Grabara, han vil spille nogle... altså, han har jo den selvtillid, så han mener jo, at vi kan gå hele vejen nu jo. Så må ikke han vil give det et skud. Og så tror jeg også godt, Kamil... jeg håber, han hører med derude. Altså, jeg tror også godt, Kamil vil være den første keeper i FC København, der vinder mesterskabet for 3 år i træk. Så jeg tror, man undervurderer, hvor meget han elsker at være i FC København. Kamil Garaba belki devre arası gidebilir diye konuşuluyor. Bunda hani bakış açın nasıl? Yakup Neystrup da cevapladı. Tabii ki de Kamil Grabara bizim için çok önemli bir oyuncu. Ne olacağını da biz tam olarak da bilmiyoruz. Söylediğim de gibi bizim için çok önemli oyuncu ama önceden de Kopenhag'da çok önemli oyuncular ayrıldı. Eğer o konuya gelirsek ondan sonrasını bakarız yeni oyuncu getirmeye. Ama şu an Kamil Garaba bizde ve umuyoruz ki de bizde kalır. Neden istemesin? Çünkü şu an iyi sonuçlara ulaşıyoruz. Ja, Næstrup, den her kamp sætter ligesom punktum for det her gruppespil. Men hvordan synes du, at dagens præstation har været i forhold til nogle af de andre kampe? Anderledes. Ikke dårligt, men anderledes. Jeg synes godt, man kunne mærke, at der var meget på spil i dag. For mig minder den lidt om hjemmekampen mod Rakov. Bare med højere kvalitet, fordi det er 2 bedre hold. Men en kamp, der er lukket, som vi ville det, minus et par enkelte minutter hist og pist. Jeg synes, det er en meget disciplineret præstation, hvor vi giver meget, meget få muligheder væk. Vel først egentlig til sidst, hvor de presser på. Så lidt mindre flair og finesse, men mindst lige så stor disciplin og hårdt arbejde som i alle de andre kampe. Og det gør jo ikke noget, at man kan lidt af det hele. Evet, bu maçın performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Soru geldi. Yakup Neystrup da cevapladı. Bugün evet kapalı bir maç oldu. Önceden de kapalı maçla oynadık, Krakow gibi. Bizim için önemlisi bizim performanstı. Kapalı maç oynaman da lazım. Bazen onu da başarman lazım. Biz de bunu gösterdik. Yani kapalı maçta oynayabiliriz ve bunu da başarabiliriz. Nu er vi nede her 0. Tak for i aften. Teşekkürler. İyi akşamlar. Jamen, Jan har fundet det. Det findes. Den er der stadig. Tillykke med Jeg havde en amerikansk kammerat, og blev vildt imponeret af teksten. Tak skal du have. Man må godt sige tillykke, når det er med sejr. Jo. Det er noget, tak. Tak for det. God jul og tillykke.